ganz mal. Det var en ganske Facebook, det tror jeg gerne på. Ja, var der ikke kun én gris sidste gang her? Jo. Er der to nu? Nu er der to. Nu er der smash og crush. Det er allerede nede for de to, der er. De skal vi roller med, så tager han den sorte og den hvide gris, eller hvad, Bækken? Se, så kommer du op med det der racistiske, ikke? Jeg differentierer ikke imod grise. Jeg er positiv over for alle grise i alle farver. Det kan I se på Dolly. Dolly så kan du Dolly for en gris? Er det, du siger? Ej, ej, jeg tager det tilbage. Ej. Går det ikke lidt imod hans religion? Er det øf, de øf, øf? Det er jo ret Dolly, han spiser jo heller ikke bacon. Hva? Åh, skal vi ved? Sagde noget, hvad ved imod. Var der ikke noget med, du ville over til nytårsaften herovre? Og så er det der, vi ikke synes, det var så. Ja, så spreder jeg ud. Men de one-shotter ikke mere nu. Charge. Det kan jeg godt se. Ej, det er rimelig nede om. Det er charge. Ja, Emil nok er først, eller hvad? Kan vi ikke få et skold op på, hvad fanden vi skal? Der er crush. Selvfølgelig den sorte, det er klart. Ja, lige præcis. Ingen tvivl. Kan vi ikke rename den til Dolly? Ej, hvad har den gris gjort dig? Den laver svin, den laver bacon. Det er jo her. Kan ikke blive bedre. Jeg kan godt lide, du tager det, vi kalder den efter dig, for en fornærmelse. Ikke for dig selv, men for grisen. Sgu bare legit. Hvad helvede har den gris gjort dig? Det er præcis, det er sølv for grisen. Så står jeg her. Ej, det er bare...